Tillykke med sejren. Tak skal du have. Godt stået, og god kamp, og tak. God spænding. Ja, der var det sidste. Der var knald på til sidst. Lige til det sidste. Hvordan har du det med, at I har videre i Champions League? Ja, hvordan har jeg det med det? Jeg er rigtig glad. Altså, måden det skete på var jo ekstremt hektisk, men det gør jo også bare, at der er så meget mere eufori nu. Altså, det er jo slet ikke til at begribe. Men det vidner bare om det sammenhold, vi har. Altså, der er ikke så meget andet at sige. Vi kommer tilbage, da det ser allermest sort ud, og folk er trætte, og det er bare lige meget. Altså, ej, men det er så stærkt. Det var også en fantastisk kamp. Du fik reddet nogle gode mål og sådan nogle ting. Hvordan havde du med det? Jamen, det er det, jeg skal gøre. De skal score mål, så skal jeg jo gerne forhindre de anden. Og det kunne jeg ikke helt, men jeg kunne måske nok til, at vi rød videre. Så det må jeg jo glæde mig over. Du gjorde det godt, Katrine. Tak skal du have.